Og velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Vi mødte hinanden i skoletiden. Ham kender jeg fra klassen. Hende kender jeg fra min studietid og sådan. Den sætning har du sikkert hørt nogle gange, når man spørger folk, hvor har I mødt hinanden? Og det kan være i forbindelse med noget professionelt. Det kan være i forbindelse med foreningsarbejde. Det kan være i forbindelse med kærestepar og ægtepar. At vi møder hinanden i skolen og finder ud af, at vi er ligesindede. På trods af køn, nationalitet og så videre, finder vi alligevel sammen om projekter, vi synes er væsentlige. Det kan vi opleve som en del af klassens time i folkeskolen. Vi kan også opleve det på studier, når vi bliver lidt ældre, hvor at man pludselig sådan i en pause eller et frikvarter kommer til at tale om noget sammen og noget, der interesserer den anden. Og man pludselig kan mærke, at der er en, der har en idé der. Måske vil det her projekt et eller andet sted hen. Vi er nogle stykker. Jeg kan mærke, at det vil jeg gerne være med til. Sådan nogle projekter ser vi på i de her to programmer, og nu er vi nået til det der med Empty Your Wardrobe, som Svetlana Petrova, en studerende fra Bulgarien, har haft med fra Sofia i Bulgarien til Kolding. Empty Your Wardrobe handler om at bytte tøj og lave nogle second-hand løsninger, hvor at man kan forny sin garderobe med noget interessant tøj, der har en forhistorie. Det vil sige, at i forbindelse med Empty Your Wardrobe bliver der fortalt nogle historier, som bliver vedhæftet tøjet. Der er en mundtlig fortælling, der er en skriftlig fortælling, og måske er der også noget illustration, der hører med til, der fortæller noget om, hvor den her skjorte har været, hvem har haft den, i hvilken sammenhæng har den været brugt, osv. osv. Så det er sådan en blanding af et recycle-fællesskab, og et fortællefællesskab, hvor at objekterne, det vi normalt ville kalde affald, det vi under andre omstændigheder ville have smidt ud, det bliver lavet om til noget andet, der bliver knyttet en historie til det, og så kan der opstå nogle nye fællesskaber ud af det, og også nogle nye tanker omkring cirkulær økonomi, verdensøkonomi i fremtiden. Velkommen her til anden afdeling, hvor vi skal høre om projektet Empty Your Wardrobe med Svetlana Petrova i spidsen. Et projekt, der er opstået over i bygning 5, hvor at Nikolaj Filmskole også har haft til huse i nogle år. I forbindelse med Nikolaj Filmskole har vi også vores 10 dygtige skuespillere. De kommer her. Velkommen til. Se, hvis man er i starten af 20'erne og studerer internationalt, så har man ikke oplevet, at Berlinmuren, der blev bygget lige efter 2. verdenskrig, har stået på noget tidspunkt. Man er simpelthen blevet født ind i en tid, hvor at efterkrigstidens konstruktioner og inddelinger af Europa hører fortiden til. Og fordi det hører fortiden til, så er det jo sådan kun fortællinger, der er tilbage, men man kan også kigge på sin mor og far og se og høre, at der har nok været en anden tid engang. I de her to interviews, du skal se nu med Svetlana fra Bulgarien og Roberta, der kommer fra Litauen, der kan du måske undre dig lidt over, at accenten er så forskellig fra den vesteuropæiske accent. Det kan jo godt undre, hvorfor forskellen er så stor, når nu de geografiske afstande ikke er så store. Hvis man tager til USA, er der ikke sådan særlig stor forskel på dem, der kommer fra vestkysten, dem, der kommer fra østkysten. Forskellen er sådan overfladiske. Og efterhånden i Europa og med Europas ungdom,
der kan det også hen og bliver sådan lidt mere ensartet. Vi laver de samme ting, snakker om de samme ting, og når der kommer nogle etiske og moralske spørgsmål op omkring recycling og fremtid, jamen så er det en båd, vi alle sammen kan være med i, og nogle spørgsmål, som vores egne bedsteforældre, uanset nationalitet, vil synes om, det er jo faktisk en god idé, bare køre på med det. Der er nogle gode perspektiver i det der. Men på trods af den her fællesånd, så kan det godt være, at man nogle gange oplever nogle lidt stærke forskelle i livsstil. Og det kommer så af, at vi engang har været opdelt. Hvis man er 20 år og international studerende, så er det, jeg fortæller nu, det er sådan noget, der hører til i den gamle verden. Det er kun noget, deres forældre kan huske. Men vi tager den lige alligevel, fordi at den kan måske også hjælpe dig med at finde nogle nøgler til at forstå, hvorfor er der så stærke forskelle. Vi bor jo godt langt fra hinanden her i Europa. Men det har jo noget at gøre med, at Europa engang har været opdelt. Så her har vi Danmark og Storbritannien osv., så har vi USA herover, så har vi Rusland her. Der ligger også nogle andre lande her, ligger nogle slaviske lande og nogle forskellige ting. Summa summarum handler det jo om, at lige efter 2. verdenskrig, hvor to store supermagter ikke kunne blive enige om, hvem der egentlig havde vundet krigen, så var det sådan mere oplagt bare at sige, okay, jamen, vi slår halv skade. Vi deler Europa op. Rusland får noget, amerikanerne, englænder og den vestlige verden får noget andet. Og så bygger vi sgu en mur ned midt mellem Berlin. Her ligger Berlin. Og så kan man jo sige, jamen altså, Svetlana fra Bulgarien og Roberta fra Litauen, de kommer jo ikke fra Berlin. Men linjen gik selvfølgelig længere ned. Den trak sig ned. Lang, grim pigtråd er der nogen, der ser det som. Andre ser det som en praktisk inddeling, og meget politik i det her, der er mange følelser involveret i det. Men man kunne altså tilbage, og det var jeg en del af, fordi at jeg boede i Bulgarien, jeg var 11 år, mens muren stadigvæk var oppe, og har oplevet en hverdag sammen med de mennesker og den ungdom der, hvor at man kiggede på Vesten med lidt beundrende øjne ind imellem, men også sådan lidt en usikkerhed, hvordan skulle det der samarbejde nogensinde blive til noget, men en længsel først og fremmest, især en længsel ved min generation, ved den unge generation. Man kunne godt se, at der kom nogle spændende, interessante ting fra Vesten. Man ville gerne over og være en del af det, der foregik sådan over på den anden side af muren. Længsel var der rigtig meget af. Og nysgerrighed. Det betyder ikke, at de ikke kunne fordrage deres naboer eller det land, de selv boede i. De havde en stor kærlighed til deres egne nationaliteter og deres egne ting. Og havde en lang historik, der gik endnu længere tilbage. Det savnede man. Det elskede man. Og deri lagde man sådan sin nationale identitet. Det var sådan, at man som ung bulgar eller som ung litauer kunne sige, der kommer jeg fra. Det har engang været rigtig godt her, hvor jeg kommer fra. Det var sgu da skidehammerende besværligt og meget, meget dumt, at vi skulle inddele Europa på den måde. Gav vide, hvornår den mur den falder. Og en dag så faldt den så. Det gjorde den sidst i 80'erne. Og så blev det mere frit at rejse hen over grænsen. Det gør vi så i dag. Vi tager over og besøger hinanden, vi lærer af hinanden, og der er også kommet en ung generation af russere, som vil frem her i verden. De vil gerne ud og deltage, de vil gerne være med. Så den eksplosionen af boblen er jo sådan ved at være overstået. Men der er jo stadigvæk spor af, at vi har levet meget, meget forskelligt for ikke så forfærdeligt mange år siden. Så det kan Svetlana og Roberta ikke huske, fordi de var ikke født. Men deres forældre kan huske, at Europa engang har været to vidt forskellige verdener. Og der er nogle ting, sådan, nogle spor af det der stadigvæk. Der er noget omkring melodien i mange af de slaviske sprog. Du kan høre under interviewet med Svetlana, at melodien den sådan dykker en gang imellem. Ligesom om, at man kommer til at tale noget ned. Men det er ikke det, hun gør, fordi det er tradition med mange af de her, både med russisk og især også på bulgarsk, at tonen ligger lidt anderledes.
Så det er ikke fordi, de er trætte af det, de siger, eller at det sådan er opgivende. Det er fordi, at de prøver at finde ned i en lavere vibration med tonen. Muligvis fordi der ligger en eller anden form for fællesskab, et fælles eje, noget vi er fælles om, et socialt instinkt kan det være. Der kan være mange grunde til, at en tone dykker. Men du kan se i interviewet, og du kan mærke det også, at tonen dykker. Hvorimod på andre sprog, der vil den gå op. På fransk for eksempel, så vil den gå op. Og der taler vi i nogle andre toner. Så det handler om at se igennem det der, og så lytte til, hvad det er, hinanden siger, når melodierne er så forskellige, som de er. Det lærer man, hvis man er en del af en international skoleklasse. Folk kommer fra hele verden, og alle har forskellige melodier. Det vil sige, nogle gange, når man siger noget til den anden, så kan man komme til at ligge trykket et lidt andet sted i sætningen. Men man lærer jo med tiden, at passe på ikke at komme til at misforstå melodien i det, den anden siger, og så lyt efter, hvad var det, den anden sagde sådan i ord, skal vi gå ud og drikke en kop kaffe? Jamen, det var godt, det vil jeg gerne, og sådan, så kan man gøre nogle ting. Så det finder man ud af, det der med, at melodierne er meget forskellige. I dag kan man rejse ud fra de østeuropæiske lande. Vi ser hinanden noget mere, vi kommer til at lære noget mere om hinanden, og derfor så kan vi godt på det her kort viske den her streg ud. Der er stadigvæk et jerntæppe, der er stadigvæk amerikanske flyvebaser rundt omkring. Der er NATO, og vi har så travlt med at slås hele tiden. Men lad os nu for helvede viske den her grænse ud, og så sige, nu er vi fælles om det. Nu kan vi godt lave nogle ting sammen. Og vi skal gøre det sammen, fordi det kræver fremtiden af os. Vi kan for eksempel begynde at stille sådan nogle spørgsmål, som for eksempel det her med, om affald egentlig bare er et resultat af vores mangel på forestillingsevne. Is waste a lack of our imagination? Det er sådan noget, Svetlana Petrova blandt andet arbejder med, og hende kan du møde her. People are invited to come and bring clothes that they don't wear anymore and swap them and find something which is something that they will like and will love. Also today people they can come and bring bed linen, so sheets, pillowcases that they don't need, and then we are gonna use the it could be also cotton, of course, and then we are gonna use the fabrics for the for creating a new collection. So we are gonna upcycle the old fabrics and create new garments. The collection is called Make Your Bed, yes. And it's a collaboration with two designers. One is gonna create the designs, and the other one she's gonna naturally dye the new garments with food waste and also like plants and natural elements. And yes, so basically today we had the chance to come here and invite the people to make more like conscious choices and then maybe renew their wardrobe with second-hand clothing. And yes, Roberta, she's also Yes, I am one of the volunteers. It's actually pretty difficult to find something in, like, for example, a vintage shop or a secondhand shop, because you have to actually look for a piece that you really, really like and that's unique. But that is what stands out from vintage fashion or secondhand fashion. Not because, for example, me, I don't shop at like at fast fashion shops anymore. Yeah, but that's the thing, that the fast fashion is here now, and sometimes when it's occasion tonight, and people are, they just prefer to go and buy something like cheap, but wear it once, which is not smart, and that's what we would like also to talk about: smart decisions and more conscious decisions, and actually picking and choosing pieces which are like special for you, and also pieces that you can, because with the vintage and thrifting and second and buying second hand, actually that was someone else's piece, and then maybe if you know also the story, that's also something that we did
2 weeks ago, so we had like like swapping stories, because in every garment there is a story, and then we activated the people to tell the story behind the clothes, and then we were also collecting the stories by, we had like a spoken story, a written story, and an artistic one, where you had to just somehow draw it. We had candles, we had food coloring made out of food, actual food, and some pencils and some watercolors too. MT actually started in my home country. It was in the end of 2015, but when I came here, it was 2-3 years ago. I studied at SDU, and then like everything also moved with me, the whole concept and the project. There we had a lot of, like, I think already we did 8 swap events, and then also, because what MT is doing, it's not the swap parties, but also educating and showing the people through workshops how they can actually by themselves try to fix the pieces, or like make them look more pretty so they can start loving them again. And also we have already one upcycle collection in Bulgaria. And then when I moved here, I just decided to continue the whole project, and just people start being like interested about sustainable fashion and how we can activate the people to start like emptying and like their wardrobe and finding new precious clothes by swapping. Yes. So we collaborate with different like designers, maybe from the design school, or people who are like good with their hands, like craftsmen, and then by like just being together and the designer showing to the people actually that it's not so much, you can just use your imagination, you need to try out, you need to experiment, and then just feel free that you're also creative, it's better just to try out. And I think through that collaboration we empower the people at least to try, and then it's working. It's not about we don't know, it's more about that we don't want to learn. It's and then we don't want to spend our time, because now the time is, I think, the most valuable asset, and people are just living in such a dynamic world now, and everyone is like buying coffee to go, buying a dinner, which is like ready made. De ting, vi smider ud, de ting, vi sætter op på loftet, fordi vi tænker, at det kan vi nok ikke bruge til noget mere. Alle de ting har jo selvfølgelig en historie. Og det er også noget, man arbejder med i MTU Wardrobe. Det her med, at tøjet kan have en fortælling, en baggrundsfortælling. Det vil sige, at inden man køber det stykke secondhand tøj, eller bytter sig til et stykke tøj, hvor man selv afleverer en historie, så får man altså en fortælling med om det tøj, man har. Herudover så er der jo en masse omkring redskaber, som kommer fra studiemiljøet. De er jo alle sammen mødtes via studiemiljøet, og det vil sige, at de har jo også nogle forskellige faglige labels på, i kraft af, at de kan se, hvad hinanden studerer. De kan mærke undervejs i samarbejdet, hvem har skills i forskellige retninger. Og det vil sige, så pludselig så er der nogen, der kan tage sig af en hjemmeside, der er nogen, der ved en hel masse om social entrepreneurship, og det her med at skabe grupper, spille de andre gode i gruppen, bygge grupper op omkring velgørende formål, måske også noget omkring, hvordan man kan søge nogle midler til gruppens arbejde, og sådan forskellige andre aktiviteter, man giver sig i kast med.
Det lærer de sådan hen ad vejen, og til det kan de bruge nogle ting fra deres studie. I den forbindelse kan det også ske, at det frivillige projekt faktisk er en form for intermezzo. Det vil sige, at i forbindelse med deres studie har de en plan, der ligger endnu længere fremme, og så er det frivillige arbejde, det man involverer sig i nogle år, noget, der kan give point på et CV, når man søger et job, for eksempel. I joined Food Reformers and MT in November of 2019, and ever since I just sticked up with it. Yes. I'm studying marketing management at International Business Academy at Calding. I think I'm going to start using that when we are going to open up the swap spot, which is going to happen in August. Definitely define myself more as a social entrepreneur, so doing good for the society, for the environment, and also for the people, and still like for the economy, which is important, and that's what a sustainability is trying to have the balance between like people, profit, and planet. And yes, actually, this is a piece that was from the storytelling. So you can see it's like an artistic way, in a way. Yeah. Here, basically, you can also see something that we are like testing now. We believe also like that the waste is a lack of our imagination, and behind every like piece of garment or like the waste is still valuable. And now we started, it's a concept trying to add value to waste, and through launching the waste coins. So we have a quality standard, so the clothes are going through a quality check, and then every single piece have get some new price, which is the valuation, and then the people who are bringing their clothes or like bed linen or like cotton fabrics, they can get waste coins in their wallet and start using the coins. For now, they can swap here. They can also swap in the swap spot in Building 5 when we open it in the end of August. And then they can also buy new garments from the Make Your Bed collection when it's like ready. And the thing is, we would like to engage more people, more businesses, restaurants, stakeholders, maybe the cinema here. So people having like waste coins, they can also maybe buy a ticket and from the cinema, or maybe go to Tobers and have a coffee there and use the coins. So by living like green, you will be able to also to use the green, the waste coins, and have some like benefits and credits. And like the big vision, what we like are envisioning is by living greener, then you can also get some tax deductions from the municipality, because you can show that you're supporting green initiatives. And by creating opportunities and job opportunities for people who would like to be a part of social activities, you're gonna create something which is more sustained, something that is gonna last. So yeah, I'm here, and that's my also mission, to being able to, yeah, in the future, to provide some green jobs and opportunities. Vi runder af endnu en gang over ved Erik Foss, der sidder over ved kirken med sine bronzefigurer. Så altså, nu har vi været rundt omkring. Vi har været fra universitetet. Vi har været over i Nikolaj-komplekset, hvor at de unge mennesker fra de internationale studiemiljøer har holdt deres møder osv. Vi har været over ved containeren, som også er et kommunalt redskab. Et hus, man kan flytte rundt på og stille op forskellige steder. Og alt det her, det er stillet op til den her torvlørdag, hvor der selvfølgelig også er rigtig mange andre deltagere. Og hvis man spørger lidt ind til de forskellige deltagere, så kan man jo blandt andet møde en tidligere skolelærer i historie over ved Nikolaj Kirke, Erik Foss, som sidder derovre og kan se alle de her unge mennesker sådan, og deres projekter sådan lidt i bagspejlet. Nogle af projekterne har han jo set før. Nu laver han bronzefigurer
på baggrund af ting, man også kan finde i historiebøgerne, nemlig det her med laren. Og det her med at have en lar i hjemmet. Vi har det stadigvæk. Vi kender det i forbindelse med ungdomskultur. Hvis man er på samme alder som de internationale studerende, så har man måske en helt fra en film eller sådan noget, som man har stående, altså en flot figur, en gengivelse, fordi det minder en om en historie, man synes er væsentlig for en. Når man bliver lidt ældre, så kan en lar være en figur, som på en eller anden måde præger hjemmet i positiv grad. Vi kalder det pyntegenstande, fordi den form for overtro, der ligger i virkningen af laren, den er måske ikke så udbredt mere, som den har været tilbage i Romerriget, hvor laren oprindeligt kommer fra. Her kommer Erik Foss og fortæller lidt mere om sine bronzefigurer. Der er krigere, og der er djævle, og der er gode folk også. Men fælles for dem alle sammen, det er jo, at de beskytter liv og ejendom. Men der er bare lige en lille bitte betingelse. Det er, at man skal tro på det. Så hvis du har sådan en lar derhjemme, og dit hus alligevel brænder, så er det altså din egen skyld. Så kan du ikke få erstatning. Ikke for mig i hvert fald. Det kan godt være, at du kan fra dit forsikringsselskab. De kommer jo fra en stor bronze, hvad hedder sådan en bronzebar. Den vejer jo 5 kilo eller sådan noget. Og så skærer vi et lille stykke af og smelter det. Varmer det op til 1280 grader, og så hælder det i den form, vi nu har lavet. Eller jeg har lavet. Og der sker en metamorfose, kan man sige, at fra ingenting, der forvandler det sig til noget. En genstand. Altså, det er jo... Jeg skal jo også slappe af, fordi jeg skriver meget, ikke også? Og især da lige i den her tid, der har jeg nok at gøre. Men at skrive, det er jo meget, meget anstrengende. Det er faktisk meget krævende. Og man bliver træt og så videre og så videre. Og det her, det bliver man ikke træt af. Der slapper man af, når man laver... Jeg har det så fint ved det. Og så hvis jeg samtidig kan sidde og høre radio, søndagsfrokosten. Ej, det er godt. Da jeg gik i skole og havde formning, der kunne jeg ikke engang tegne en tændstikmand, så det lignede en ordentlig tændstikmand. Og nu synes jeg alligevel, at jeg har fået sådan et eller andet udtryk. Du siger fire former. Der er måske lidt flere, men... Og der kommer nogle flere til, ikke også? Alle sammen kalder jeg en lar. Og det er fordi, for et par tusind år siden, der havde en hver romersk husejer, han havde en lar stående og passe på huset og passe på hans liv. Og de var meget, meget kunstfærdigt udformet. Det var virkelig, virkelig håndværkere, der kunne deres metier. Men de er ikke så kunstfærdige, men de virker, hvis man tror på dem. Du kan lave din egen lar ud af bronzematerialer, eller ud af ler, ud af sanit, eller måske et helt andet materiale, og få ær den til nogen. Det er måske størst chance for, at den vil få mest larkraft. Hvis den bliver foræret som gave, så kan det være, at dem, du forærer den til, vil skænke dig en tanke indimellem, når de ser den som en fast pyntegenstand i hjemmet. Der må godt være en historie bag tingene, sådan som vi har set det nu med genbrugstøjet fra Empty Your Wardrobe, og der må godt være lidt mere betydning i de ting, vi har omkring os, så det ikke bare bliver brug og smid væk alt sammen. Tusind tak for denne gang. Pas godt på jer selv. Vi ses i næste uge.